På apotekeren.dk kan du købe din apoteksvarer. Både receptmedicin og et stort udvalg af hudplejeprodukter, vitaminer, håndkøbsmedicin og meget mere. Og du kan få din bestilling leveret direkte til døren. Som noget nyt kan du også vælge gratis afhentning på udvalgte apoteker og apoteksenheder. Og der er mere end 150 at vælge med. Bestil på apotekeren.dk, så har vi dine varer klar på apoteket, og samtidig kan du få personlig rådgivning med på vej. Hold øje med skiltet på dit lokale apotek. Du kan også se udleveringsstederne i webshoppen, når du bestiller. Her kan du gratis afhente dine varer fra apotekeren.dk.